Det her, det er tobak, og alt hvad vi gør i den her video, det er lovligt, og det er godkendt, og vi er professionelle. Så det vil sige, at alt hvad du ser her, det er ikke noget, du skal gøre derhjemme. I denne video, den her, bro. så skal jeg overnatte i den her hjemsøgte grotte med tusindvis af flagermus. Er det de der kalkminer? Jeg tror, jeg har været her. Det der er en. Det er en. Ej, nej. Grotten er kold og mørk. Jeg kan intet se lige nu. Flere personer har oplevet ting i gangene, som gav dem myrekryb. Hørte I det? Prøv at se. Og det er altså her, jeg skal være helt alene i nat. Oh my god, jeg gør det. Ej, jeg tisser i en flaske lige nu. Ej, nej. Okay, what the fuck, bro? Hvad? Hvorfor? Gay! Hvad fuck? Hvor meget skal jeg egentlig have med herinde? Men dagen starter op i lyset over jorden. Ret hyggeligt. Hej Carsten. Hej Emil. Goddag. Velkommen til. Jo, tusind tak fordi jeg måtte komme. Velkommen i Dybdalskoven. Jamen, Carsten er manden, der passer kalkgrupperne og det, der sker dernede. der skulle være efter sin ret mange flagermus dernede. 17.000 til 20.000, der sover hernede om vinteren, så ja, der er rigtig mange. Men for at bedre kan høre dem, så har jeg en Batmobil. Og det vil sige, så vil du måske kunne opdage dem, selvom du ikke lige kan se. Hvad fuck snakker han om? Så har jeg et kort til dig. Ej, jeg glæder mig helt vildt. Skal vi gå ned og kigge? Lad os gøre det. Det her er Altså, er det en mobil, så han kan ringe til flagermusen? Dagbjerg kalkgrupper ved Viborg. Bro, har vi ikke... Jeg tror sgu da også... Er der ikke andre YouTuber, der har været herinde også? I den her? Helt vildt. Skal vi gå ned og kigge? Lad os gøre det. Det her er Dagbjerg kalkgrupper. Altså, jeg har været her, ikke inde i den her, men der er sådan nogle, du kan komme ind i, som, hvor Arla også har noget opbevaring og sådan noget mærkeligt shit. Og så, men der er vist forskellige miner. Ved Viborg. Det der, det ser jo ikke særlig nøjeren ud. Nå, det er rigtigt noget med, at du kan lege det her som Airbnb. Jeg har sgu da set Guldborg herinde, og jeg har set Morten Mønster være herinde også. Stedet er mere end 1000 år gammelt og består af 22 kilometer underjordiske gange. Så vil jeg hoppe ned i mørket. 22 kilometer, bro. Og det er kun i den her kalkmine. Shit. Og Hej, vi hej. ses. Hold kæft, der er mørkt. De dybe gange afslører sig langsomt for mig. Ej, hvor er der langt ned der. Ej, det er jo bare sådan en helt fodboldbane. Shit, der er stået. En lang grotte. Og det går hurtigt op for mig, at det her sted ikke minder om noget andet, jeg har set. Det første, jeg jo skal gøre, det er at finde mig et sted, hvor jeg kan have base. Og nummer 2 ting, jeg skal, det er så at gå på flagermusjagt, for den vil jeg her gerne se. Og den sidste ting, jeg skal komme igennem, er natten. Er det her virkelig Danmark? Altså, det er ikke så svært at finde flagermus derinde. Altså, jeg ved godt, det er sådan... Det lyder som om jeg bare sådan er flagermus ekspert, ikke? Men... De sover om dagen, så... Man skal bare gå ind et sted, hvor der sådan er mørkt. Og så lyser vi også sted, så plejer de bare at hænge der. Men jeg er ikke ekspert, jeg ved ikke. Seriøst? Der findes 3 kalkminer i Danmark. Dagbjerg kalkgrupper Helvede, min ven. Jeg spiller det efter den her, bro. Tag det nu roligt. her er Skandinaviens ældste kendte kalkmine med over 1000 års historie. Men jeg tror, at vi er gået sådan den der vej. Lige umiddelbart så ser det ikke super rart ud at sove. Jeg tænker lidt, at jeg tager min jakke på i tasken. Det Vi kan spille mod Jaffa-spillet. Det gør vi. er fuldstændig vinter hernede. I de gamle gange er der altid 8 grader, uanset om det er sommer eller vinter, fordi jorden holder varmen fra solen væk. Og så er her også fugtigt. Ej, hvor er det lavt. Pludselig opdager jeg, at jeg er i gang med at begå en kæmpe fejl. Kortet. For fanden, det skal jeg bruge. Altså, den er rimelig dyr bare at have med hernede, kan jeg mærke. Kalkgrupperne ligger 40 meter under jorden, og nu går jeg altså ned i det allerdybeste sted. I dag kan folk komme og se de gamle kalkgrupper som et slags museum. Men for 1000 år siden, der gik der mennesker hernede og arbejdede. De gravede efter kalk og flint, som man brugte til at bygge bygninger med. For eksempel Ribe Domkirke. Og det var hårdt arbejde. Alligevel kunne børn helt ned til 6 år blive sat til at knokle hernede, langt væk fra solens lys. Og Crazy.
Ja, og hvis man så også har sovet eller noget sådan noget, ikke? Jeg tror, man bliver skør af det. Der er bare mørkt hele tiden. Når drengene blev 12, skulle de lave det samme som de voksne. Børnearbejde er godt, bro. Sygt at tænke på, at der faktisk er gået mennesker hernede og arbejdet. Nu kommer der bare sådan en dum Emil Poulsen og... Ej. Nøjeren. Nej, hvor uhyggeligt. Fuck, Hold kæft for nøjeren. 2 mannequin-dukker, der bare står her. Men tavse dukker skulle slet ikke være det mest skræmmende hernede. For inden Carsten lukkede mig herind, advarer han mig om, at flere har oplevet uforklarlige ting i gangene. Der sker nogle ting her. Ja. Ligesom alle fucking andre gamle steder i fucking verden. Lige så snart et sted, det er over 50 år gammelt, ikke, så er det som om folk de sådan, det er hjemsøgt. Der bor en gammel dame, der kun går i hvidt, der hedder Grete. Hun knipper dig, mens du sover. Sammen med 2 ældgamle historier. Det er både legenden om Lange Margrethe, en kvinde, Margrethe. Det var fandme bør. som blev beskyldt for at være heks og for at spise hjerter for børn. Formentlig Børnehjerter, det er alt, hun lever af. Hun kan ikke lide andet. var det alt sammen løgn, men kvinden var jaget Det er ikke løgn. Det er sgu da ikke løgn. og skulle have skjult sig hernede. Fucking Margrethe. Og så er der historien om Jens Langkniv, som var rød. Jens Langkniv. Det lyder som en, der kommer og knipper dig. Eller pornostjerne. Jens Langkniv. Jens. Jens Langkniv. Og kendt for at Søren Stenballe og Jens Langkniv. kaste mænd. Det er altså, det lyder sådan nogle, du ved, sådan noget 90'er porno, eller sådan noget. Sådan noget dansk 90'er porno. En lang kniv. I 1600-tallet boede han i skjul i en hule hernede. Men en dag blev han fanget og henrettet. Og det siges, at hans genfærd stadig vender tilbage til sit gamle skjulested. Hvad fanden kommer man ind? Men han æder ikke børn. Så han ikke ind. Ej, det er mega mærkeligt. Der er en flagermus, der sidder på en krog. Er den udstoppet, eller? Nej, okay. Det er sådan lidt torturkammeragtigt, det her, var. Tror I, min seng kan stå her, eller? Fordi det er lidt værelsesagtigt. Skal de så sove herinde? Den er spøgelsessikker, det her, det kan jeg mærke. Og hvis de bare vil snakke, så kan vi stå sådan her. Ja, goddag, hvad skulle det være? Det er ikke mit liv i hvert fald. Du kan dræbe en anden. Det tror jeg bliver perfekt. Og så siger det... Vil du have det, eller vil du dobbelt op og give det videre til den næste? Dobbelt op og videre til den næste. Hermed er min base på plads, og nu skal jeg finde flagermus. Det er jo sådan så, at herinde i den her grotte, der kan der være op imod 20.000 flagermus. De kommer hertil fra hele landet og Nordtyskland for at sove fredeligt hernede om vinteren. Flagermus laver så høje lyde, at vi mennesker ikke kan høre dem. Men her kan Batmobilen hjælpe mig. Og derfor så burde den her Batmobil ligesom... Det, altså, tænk over, hvor mange sanser, eller hvor mange, hvad siger man, ting der er, men som dine sanser bare ikke er gode nok til at fatte. Altså, jeg ved godt, det lyder sådan lidt gay. Det er sådan, nu bliver jeg lidt sådan der filosofisk, ikke, men altså, hvordan siger man det? Du kan kun registrere det, dine sanser, altså sådan der, kan overkomme, ikke? Så det betyder, at der er en masse lyde, farver, ting, altså sådan der, hvordan siger man det? Hvordan siger man det? Sådan der er sider til ting, du bare ikke kan fatte eller forstå som menneske. Din sanser og din hjerne for at dum. Og det er ikke bare specifikt din, selvom du sikkert sidder og tænker det, men alle mennesker. Det er ret vildt. Men så heller ikke vildere end det.
forstærke lyden og spytte den ud af højtaleren her. Når flagermusenes lydløse skrig rammer en væg eller et insekt, så kommer lydbølgerne tilbage til flagermusen, og på den måde kan den fornemme sine omgivelser. Spil det nu, min flagermus. Nej, jeg gider ikke. Ikke lige nu. Vi skal se den her video. Så den ser faktisk ved hjælp af lyd. Hallo? Er det der en? Det er en. Ej, nej. Jeg ved ikke, om vi skal være stille. Det er en. Prøv lige at se. Nej, hvor er den bare pelset og cute. Og det her, det er faktisk vandflagermusen. Den har bitte små ører. Tryk på den. Og så er den bare sådan en fin brun pels. Ej, jeg har lyst til at røre den. Jeg har lyst til at tage den med hjem. Det er ligesom sådan en dværghamster, der bare hænger på loftet. Og de der kæmpe vinger, der er foldet ind. Man skulle tro, at det var vinger ligesom en fugl, men det er faktisk dens fingre, som at den har mega meget hud imellem. Man kan se på billeder af flagermus, at det er pegefingeren og tommelfingeren, som den bruger til at flyve. Så forestil dig, hvis du har sådan nogle kæmpe fingre, som du kan bruge til at flyve med. Vandflagermus. Ja, men det er jo... Tænk over, hvor hårdt det vil være i armene, og skal gøre sådan her fucking mange gange i stræk. Shit. Men jeg tror sgu, der er nogen... nogle kvinder med noget løst rosinehud, som sagtens ville kunne flyve, hvis bare de kunne gøre det der hurtigt nok. Som bare har hud til at hænge hernede. What up, man? Du er en hund. Check. I Danmark har vi 17 forskellige arter af flagermus, og 7 af dem er registreret her i kalkgrupperne. Og hvis der man kommer forbi flagermus, som sover, så skal man faktisk lade dem være i fred og ikke forstyrre. Jo, du er en hund. Så vi hopper videre. Godnat. Jeg går på jagt efter en anden slags flagermus, og pludselig hører jeg noget. Jeg kan høre flagermusene. Jeg tror, det er derinde, tror jeg. Jeg kunne altså lige høre sådan en lille... Ej, det sidder jeg. Gør den? Nå ja, de er der. Det var dem, jeg kunne høre. Den her er meget mørkere i pelsen, og så er den ret lange ører i forhold til den anden. Så det her må næsten være dampflagermus. Flagermus er bare så misforstået. Vi tænker jo tit på Jeg er lige kommet, jeg gider ikke igen. Dracula eller blodsugende monstre, når vi tænker flagermus. Men det er faktisk kun 3 arter ud af de mange tusind arter, som er verden rundt, som faktisk suger blod. Og bare rolig, der er ikke nogen af de der blodsugende flagermus, som lever her i Danmark. Op over mig er mørket faldet på i skoven, og natten nærmer sig. Bitch-ass flagermus, der ikke kan skide. De har ikke engang rabies. Nu er det altså tid til at være helt alene i en helt mørk grotte. Så det betyder jo også, at jeg skal sige farvel til resten af holdet. Så sov godt. Jeg ser altid rimjob trips som noget, når jeg spiller Matris. Godnat. Noget med, at du ser noget, når du spiller rimjobs. Jeg har aldrig spillet rimjobs. Men jeg spiller heller ikke så meget PlayStation længere. Okay, nu er jeg på helt egen hånd inde i Emils grotte. Og jeg tænker lige, at inden de slukker lyset, så vil jeg lige komme ned til min hytte. Den er herovre. Dum. Så her er jeg så. Nu er jeg så travlt med at komme derind, mand. Det ville jeg også have haft, hvis der bare blev knaldmørkt lige pludselig. Nøjeren. Helt alene i grotten. Nu er det bare mig og flagermus. Han er helt alene i grotten. Og så må vi se, hvad natten byder på. Vi lige ture det her. Altså, hvis det var jer, der sad her. Nej. Shit. Hvorfor slukker de lyset? De skal spare på strømmen. Jeg kan intet. Jeg elsker lydeffekten. Som om at night vision, det er sådan noget high-tech shit. Se lige nu. Lige nu, der har jeg sådan en speciel natkamera, som jeg lige er tændt for. Ej, alt lyset er gået på det her. Jeg skal... Jeg elsker at have en kvindetunge så dybt op i, at du tror, det er løgn. Fandme den lækreste følelse, man kan opleve.
Jamen, det er jo... Det er fundet en lygte, tror jeg ikke. Okay, nu er vi tilbage. Jeg tager lige nogle ekstra lygter frem. Den er også god. Det er ret syret at være en grotte alene. Ui. Prøv at... Der må være sådan der... stille på en mærkelig måde dernede. Hørte I det? Når det er nat, så flyver de der flagermus vel rundt af helvede til. Wow, prøv at se. Der. Ej, der er mange. Det er nu, at der er allermest gang i mine små naboer. Flagermus er nemlig nataktive. De flyver ud og jager om natten og vender hjem for at sove ved solopgang. Og lige Altså, det ved alle vel om flagermus. Gør det ikke det? Det ved man vel. Katte og flagermus og rotter. nu spiser de rigtig meget for at kunne klare sig Så ved jeg faktisk ikke, om der er andre dyr, der er nataktive. igennem vinteren uden mad. Nå. Nej. Se. Prøv lige at se. Det ligner en butsnød. Til frog. Frø midt i grotten her. Frog er de. Frø og Vil du hellere modtage eller give tunge... Bro, du bliver nødt... Vi kan ikke komme tilbage til det gamle shit, hvor jeg blev nødt til at time out der hele tiden. Det kan du godt se jo. Det går ikke. Luser, de skal jo også overleve vinteren. Så de graver sig tit ned i skoven. Men ham her har fundet et ordentligt lifehack, og det er at tage ind i dagbjerggrotterne. Gangene er mørke, og uden min lygte vil jeg intet kunne se. Jeg håber og frygter også en smule at se noget af det, som har skræmt så mange mennesker hernede. I må meget gerne skrive i kommentarfeltet. Det er ikke fordi, jeg ikke... Jeg vil ønske, der var spøgelser. Det ville være fucking cool. Men jeg tror virkelig ikke på det. Hvis I ser noget, som jeg ikke ser, fordi det kan jo være, at I kan få øje på noget. Okay, jeg er nået til det punkt, hvor jeg tænker, at jeg prøver at kalde på spøgelserne. Hallo? Lige halløj. Er her nogen? Jeg slukker min lommelygte, og alt bliver sort. Jeg filmer med mit night vision Spøgelser er ægte nok, fik engang et rimjob af et spøgelse. kamera og håber at se noget. Jeg vil prøve at gå lidt rundt uden lys på. Det er lidt uhyggeligt. Hvorfor lyder han sådan? Jeg vil prøve at gå rundt uden lys på. Det er lidt uhyggeligt. Uden lys på. Det er lidt uhyggeligt. Det er lidt uhyggeligt. Det er faktisk ikke så rart. Nu har jeg lige tændt lyset igen. Med ingen genfærd i syne går jeg hjem til min lille hule. For en god nat søvn. Det er sjældent, man får lov til at sove i en grotte. Så det vil jeg sgu bare nyde. Hvad er det for grin? Det er sjældent, man får lov til at sove i en grotte. I en grotte. Så det vil jeg sgu bare nyde. Og så må vi se, om spøgelserne de kommer og prikker mig på skulderen i nat. Men det tror jeg sgu ikke. Griner som mutli. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvis der er noget, der skulle vække mig, så var det en flagermus, der sked mig i hovedet. Flagermus, der skider med hovedet. Så jeg tænker bare at lægge mig. Men så Det tror jeg ikke, det er det, han skal være så bange for. går det op for mig, at jeg ikke har tisset hele dagen. For man kan ikke bare tisse Kan han ikke bare pisse i den her grot der? Altså bare gå ned i bunden. hernede i gangene, og jeg har ingen toilet i nærheden. Hvordan tisser jeg, nu hvor jeg skal være henne i den her grotte? Det kan sgu ikke være særlig hyggeligt at være derinde, hvis at der ikke engang er et sted, man lige kan pisse. Bro. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg trykkede på det. Det var autopilot. Vi ser den her video. Så fat det dog, menneske. Er det for ulækkert at tisse i flasken? Altså, det kan jeg jo næsten blive nødt til. Jeg skal tisse ret meget lige nu. Jeg har ikke tisset hele dagen. Nej, det har jeg aldrig gjort før.
Det her, det er første gang. Jeg har aldrig... Hold nu kæft. Nej, det har jeg aldrig gjort før. Ej, hvor er det bare specielt. Ja. Alle mænd er sgu da pisset i en flaske. Så i en... Om det var en... Fordi man var nødt til det, eller... Hold din kæft, du skal være sød. Bro. Flaske. No. Vi ser den her det går video. slet ikke. Og sådan er det bare. Altså. Tror jeg kan. Og ellers så må du give dig selv et rimjob. Ej, jeg gør det. Oh my god, jeg gør det. Ej, jeg tisser i en flaske lige nu. Ej, nej. Hvad hvis jeg tisser for meget? Jeg fylder flasken nu. Ej, nej, jeg bliver nødt til at stoppe. Altså, jeg bliver nødt til at stoppe, ellers så fylder... Hvorfor skal vi se en fucking varm urin her? Hvad fuck? Fylder jeg flasken med tis? Det er fandme ulækkert, det her. Jeg lukker den lige, og så stiller jeg den væk. Er det ikke noget med... Jeg har set i klovne, hvis man har sukkersyge, så smager det sødt. Så i nat, når jeg vågner og bliver tørst, Så kan jeg lige se, om det... Ja, præcis. Ja. så tror jeg ikke, at det er vand. Fy for satan. Nej, bro. Det er fint, bare drik det. Jeg kommer tilbage, er det første, jeg hører, er rimjob. Ja, bro. Det virkede. Det er det dummeste, jeg nogensinde har gjort, det her. Nu er der bare tilbage at sove. Jeg ved, at flere, som har forsøgt at sove hernede, har givet op, fordi der var for uhyggeligt. Men jeg går Bro, bare ryge en pind dernede. ikke efter at blive en af dem. Jeg tænker bare, jeg siger godnat herfra. Og så kan det være, at vi ses i nat, Rimjob styrer. hvis der sker noget. Og ellers så i Rimjob morgen tidlig, styler. når de andre forhåbentlig lukker mig ud igen herfra. Slik mig ind i røv. Så godnat herfra. Slik mig ind i røv. Rimjob styler. Rockamakadon. Slik mig. Det er blevet morgen i skoven over mit Jeg kan ikke rigtig lave den, hvor den lyder. underjordiske hjem. Rimjob styler. Slik mig lidt i røven. Det skal jeg på jysk, så slik mig lidt i røven. Og holdet fra DR kommer for at finde mig. Spørgsmålet er bare, Godmorgen, Emil. om de finder mig over eller under jorden. Ah, hvad? Emil? Han er død. Godmorgen. Hvad så? Velkommen. Bruh. Hvordan har du sovet? Der var én ting, der virkelig overraskede mig ved det her. Og det var, hvor godt jeg sov hernede. Der var jo sygt stille og mørkt, ingen forstyrrelse. Ja, det er det. Der er meget... Der må være meget stille, men så alligevel, hvis de der flagermus... Altså ikke engang telefonen, vel? Der er ikke noget netværk her. Bruh. Hvorfor skal vi løbe med Sands fucking urin? Der mangler et toilet. Min mission er lykkedes, og jeg kan begynde at forlade det kolde mørke, som har omsluttet mig i snart et døgn. Jeg behøver slet ikke kortet længere. Frihed! Det var et ultra vildt eventyr, det her. Dyren, pak det pis væk. Pak det væk. Ja, og der er mange flere af dem på kanalen nu. Og så vil jeg hoppe ud og tømme den her æblejuice nu. Bruh. Det var en... Ej, to be honest, det er nok den dårligste video, vi har set med ham. Men den var fin. Men så heller ikke vildere end det. Så nu skal du like og subscribe og følge min OnlyFans.